Så er der vejarbejde. Kloakker. Nye kloakker. Kæmpe rør. Jeg kan løbe noget vand igennem her. Det er vildt. Sådan ser så fint ud. Det skal nok blive godt. Her er så alle. Der plejer det altid at være vildt meget vand, når det regner rigtig, rigtig meget. Så derfor så er der spærret hernede til stor scene for dem, som har forretning ude på Vesterbrogade. Så ja, det er da godt forstå, fordi folk har ikke så nemt ved at komme ud til Vesterbrogade. Så ja. Så stopper vi lige her. Vut. Vi så er ved at cykle resten af vejen hjem. Hvor jeg lige har været til lægen med min skulder. Fordi det er noget kommunen forlanger. Så en god dag til jer alle. Hej.